Må jeg så sige omkring, omkring ghettoer? Og der vil jeg sige til formanden, det er rigtigt, at der kan diskuteres rigtig meget. Men jeg vil bare sige, at den udvikling, vi har set omkring ghettoer, det er en temmelig mange år. Det er uholdbar. Det er simpelthen uholdbar, at der er så 2% som enten er uden for arbejdsmarkedet, som er på overførselsindkomst, hvor som er repræsenteres i alle de dårlige statistikker, hvad enten det er kriminalitet eller det er sygdom, eller hvad det er, at det bliver vi nødt til at gøre noget ved. Jeg ved ikke, hvor mange ghettoplaner der efterhånden er lavet, og man må sige, at det er begrænset, hvad der er kommet ud af det. Jeg tror, at det kan gøres bedre den her gang. Og må jeg helt konkret sige omkring dobbelt straf, hvis man laver noget i ghettoen? Skal man lige forstå helt rigtigt? Det er jo ikke sådan, at dem fra ghettoen, de altid får dobbelt straf. Det er kun, hvis kriminaliteten foregår i selve ghettoen, så vil man få dobbelt straf. Det vil man enten, man bor i ghettoen, eller man kommer udefra og ind i ghettoen og gør det. Jamen, hvorfor er det, vi gerne vil gøre det her? Bare sige til jer, den bandekriminalitet, som bliver værre og værre og mere og mere ekstrem, den næres i ghettoen. Jeg vil bare sige, at hvis man kender nogen, der bor i Mjølnerparken, så skal man prøve at spørge dem, hvordan de synes, det var at bo i Mjølnerparken på det tidspunkt, hvor han har sagt, at kuglerne fløj om ørerne på dem. Det er jo fuldstændig udansk. Nu er vi lige ved at glemme det, men vi kan godt, når vi lige tænker tilbage, huske på den bandekonflikt, der var i København, og som politiet ikke var i stand til, Per, at bilægge. Det var fædregrupper, det var imamer, som skulle dulme den bandekonflikt. Og det betyder altså, at der er kommet nogle parallelle samfund, hvor de normale, restlige ting, som vi har i det danske samfund, det accepterer man ikke. Men det er imamer og fædregrupper, som skal løse kriminalitet osv. Og det er fuldstændig uholdbart. Og det er derfor, man skal forstå dobbeltstraffen her. Det er jo ikke anderledes, som at hvis nu jeg kører hjem herfra i aften og får en fartbøde på 1000 kroner, hvis jeg laver det samme forseelse i hastighed, herude, hvor Peter han har vejarbejde nu, fordi vi har sørget for, at der kom en tilkørsel, en ekstra tilkørsel derude, så bliver min bøde fordoblet. Og det er fordi, vi har sagt, vi vil godt beskytte vejarbejdere. Og sådan har vi jo altså med visitationszoner. Det samme, hvis nu jeg gør det forbi en skole, så vil det også blive dobbeltstraf. Så det er fordi, vi gerne vil sørge for, at de der områder, at det bliver i orden.